Tag mig til gidsel. Nej. Okay, han er gidsel. Okay, jeg tager til gidsel. Hvor er du, Elie? Elie, du er syg. Nej. Kraft, du skyder. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Hvad fuck skete der? Hvor så kør for helvede, kør. Jeg var lige sådan, jeg lige sænkte det lige der. Du fylder det. Flasche på siden. Det kommer. Look at all this blood. Det er fucking vildt. Må du se mig på? Fuck dig. Skræft, det er mest nu, hva? Nu, hva? Hvor er det så fast? Så du. Look, my wooden. Hvad? Ikke bare ned. You fucking bitch. Er det ikke nogen, jeg sætter noclip til bare en lille skud? Hvor er du henne? Sidde fast, nej, hvis du dræber mig, så... Nej, så kommer du op. Jeg hjælper dig med at komme ud, hvor du er henne. Hvor? Nej, det er du ikke, du vil lige forbi mig. Herover. Ja. Kan du ikke se mine patroner? Og der. Hjælp. Hjælp mig. Okay. Så der. Kommer længere og længere op. Nå, hvad skyder mig op? Sådan der. Hey, lol, Joe er på mæsten. Nu er Joe ikke gør Skrid min dukke, din fucking pig! Nu, nu! Jeg vil råbe, nej. Din fucking nu. Fuck. Hvad sker der? Hvad sker der lige? Kigger ikke. Så lad os stoppe no sound. Der er jeg. Okay, nu er det klart. Der er penis og fisse. Nej. Don't do it. Please, please dig. Jeg sidder fast i pikken. Nej. Pik. Jeg har fucking fløjt ud af banen, og du sidder fast herovre. Jeg sidder også fast. Jeg sidder fast i pikken. Jeg har fløjt ud af banen.